jer alle. Tusind tak for al jeres støtte og interesse i sagen om Daisy og Alba. Der er rigtig mange af jer, der har spørgsmål omkring rabies, så dem vil jeg gerne besvare for jer her. I spørger, hvad er rabies? Rabies er en virussygdom, der smitter fra spyt til blod og giver hjernebetændelse. Så spørger I, er det farligt? Ja, det er det. Rabies er den dødeligste sygdom i verden og dræber over 60.000 mennesker om året. Hvis uheldet er ude, og du er blevet bidt af dyr med ukendt rabiesstatus, så kan du få en behandling, der hedder PEP, som forebygger, at du får sygdommen. Hvis du omgås dyr med ukendt rabiesstatus, er det en rigtig, rigtig god idé at blive vaccineret, fordi vaccinen den virker virkelig godt. I den her aktuelle sag med Daisy og Alba er der flere af jer, der har spurgt, om ikke bare vi kan teste, om de her hunde har rabies. Det kan man desværre ikke, fordi at hvis man skal teste for sygdommen, så skal man bruge hjernevæv, og det kan man selv sagt ikke gøre i et levende dyr. Man kan altid teste, om en hund er vaccineret ved at tjekke titter eller antistofniveau i blodet, men for de her hunde, så snakker vi ikke vaccine, vi snakker om, de egentlig kunne være bærere af sygdommen. Så det er det, der er forskellen. En rapport fra 2018 fra de serbiske veterinærmyndigheder påviser, at der ikke findes rabies i hunde i Serbien. Der er fundet ét tilfælde af rabies i en ræv i 2017. Så risikoen for, at Alba og Daisy har rabies, den er virkelig, virkelig lav. Så for at opsummere. Vi er overhovedet ikke uenige med Fødevarestyrelsen i, at rabies er en meget, meget alvorlig sygdom, og den skal vi helt sikkert have mere fokus på her i Danmark. Men vi er uenige med Fødevarestyrelsen i, at Daisy og Alba de udgør en sundhedsfare især, nu hvor de er i sikker forvaring her hos os. Og derfor er vi helt uenige i, at de her to hvalpe skal aflives.